Hvis jeg skulle sige, at Roma var så forvandlet, at vi til død har brugt ting, de har inventeret, forstå en stad fuld af gigantiske templer, publiske badkammerier og akvædukter, som trænger vand til alle. I Roma kunne man se gladiatører på Colosseum, hvor millerier af mennesker samlede se for åhåb. Men ikke alt var glamour. Mens de rige boede i luksuriøse byer med endeløse fester, boede de unge i høje og farlige bygninger, som kunne falde af på hvert fald. Og skrav, de gjorde det hele det svære arbejde, fra at bygge vejer til at servere på de rige borge. Men i Roma kunne en skrav få sin frihed til at blive kæreste. Og vi kan ikke forlede publiske badkammerier, hvor alle mødte for at snakke, gøre ting og relaxere. Det var som en selskab, men uden mobiltelefon. Så tænk godt, havde du kærligheden til at leve i en tid, hvor glæden var at se gladiatører strømme til døden, og vandet kom hjem på kaner fra 2000 år siden?